Hej farmor og farfar, og hej mor og far, vil jeg sige. Og tillykke med jeres 55 års bryllupsdag. I stedet for at skrive en lang skrivelse til jer, så har vi valgt lige at skyde en lille video her, Sønneke og jeg. Så her er vi. Tillykke. Benjamin har haft sidste skoledag i dag, så det har jo været det, der har været fokus på her i dag. Så nu er der en lang sommerferie, og vi kommer jo til at se hinanden i løbet af ferien, så det glæder vi os rigtig meget til. Men nu skal I rigtig nyde dagen i dag, og jeg håber virkelig, I får en rigtig super god dag, og I nyder det. Yeah. Vi synes lige, I ville sige hej her på skærmen, i stedet for bare at skrive noget til jer. Nu er vi sådan lidt langt væk. Vi skulle hilse fra Jacqueline og fra Charlotte. De er begge to ikke lige til stede, men Jacqueline er henne ved nogle veninder, efter hun har haft sidste skoledag og skal være derhen og hygge sig i dag, og Charlotte er selvfølgelig lige på arbejde. Så vi vil bare lige sige hej til jer. Så herfra til os, fra os til jer, og rigtig stort tillykke med jeres 55 års bryllupsdag. Specielt tillykke til dig, mor, for at du klarer det så godt, og til dig, far, det er nogle flotte ord, du har givet mor med på vejen. Så det er flot, I holder sammen, så bliv ved med det. Vi elsker jer.